Vi skal kigge lidt på opstarten af en benzindrevet kædesav og de faldgrupper, der kan være i forbindelse med det. Vi har her tænd- og slukknappen. Den skal vi sikre står på tænd. Vi har herover primerbolten. Den skal vi bruge til at prime benzinen op til karburatoren. Og vi har her chokerfunktionen, som samtidig er startgasspærren. Den hiver man ud i, og nu skal vi til at starte saven. Det gøres på følgende måde. Man hiver til den har givet det første lille plut, som nu. Så er det vigtigt for ikke at drukne saven, at man skubber chokeren ind. Men vi fastholder startgasspærren på den på denne her måde. Det vil sige, at den har halv gas, når man har skubbet chokeren ind. Hvis vi ikke skubber chokeren ind nu, så drukner saven. Så derfor er det meget vigtigt, at vi får skubbet den choker ind. Så hiver man i saven en gang til. Og vi er klar. Hvis man er nået til et punkt, hvor saven den virker som om den er druknet, altså man ikke kan starte den, så kan situationen og dagen reddes på følgende måde. Man sætter saven på et fast underlag. Herefter sætter jeg foden ind i selve gashåndtaget. På den her måde sikrer jeg, at jeg nu har fuld gas, det vil sige fuld spjælåbning på karburatoren. Chokeren er skubbet ind, og startknappen sidder på tænd. Nu tager jeg fat her og holder saven godt fast ned mod det faste underlag, og hiver, og bliver ved med at hive, til saven den lige pludselig begynder at vise tendens på, at den vil starte. Lige så snart den gør det, så bliv ved og ved og ved med at hive. Lad være med at trække ud i chokeren, men bliv ved med at hive, mens den står nede på det faste underlag. Og lige pludselig starter maskinen. Men lad være med at trække chokeren ud igen.